Caroline Jensen med masser af plads på venstre kanten. Der er ikke nogen, der går ud til hende. Stadig Caroline Jensen. Så er det Mathilde Kruse, der forsøger udefra. Vi er blokeret. Igen AGF på bolden her. Caroline Jensen, der trækker den ind i feltet og mod baglinjen. Hun smider den ind over, men... og det går for simpelthen sanden i mål! Caroline Jensen, der... Jeg tror, jeg forsøger et indlæg, men... målmanden får simpelthen fumlet bolden ind i eget net, og vi har altså... Nu har hun altså bragt hjemmeholdet foran 1-0. Her var Odense måske kan komme frem til noget. Stadigvæk Odense spiller det sig Sokafost. Her hvor Camilla Ørsker, hun kommer ind, og så er det med sanden 1-1, bare et minut senere forud. Og så kommer der en rigtig god bold her til Cecilie Johansen, der går ned mod baglinjen. Hun sætter indlæg ind her, og det kommer ind til Mathilde Kruse, og der står Minsanten 2-1 til AGF. Caroline Jensen med masser af plads på venstre kanten. Hun forsøger indlægget med det samme her, og det igen Laura Frederikke, der mister bolden. Maria Hertel lige forsøger, og det står 3-1 til AGF. Laura Frederikke Vorsø, Odense keeperen, der simpelthen... Johansen med Jørgens Bakke. Johanne Guldbæk, der samler op. Helena Pedersen med en rigtig, rigtig god indlæg her, og så bliver det 4-1 i slutminutterne til AGF. De lukker og slukker med en rigtig, rigtig flot scoring. Helena Pedersen.